frihed på prøve. Men hvis du så meget som stjæler et æble, John, så ryger du lige ind igen. Jeg har virkelig brug for din hjælp. Jeg står i lort til helsen. Det er en dejlig dreng. Er du farveblind, mand? Kenneth er far til den dreng. Så enkelt er det. Kan du ikke se, vi ligner hinanden? Har farmor aldrig fortalt, at hendes morfar var nære? Nej. Det er ligesom, om der er noget, der er forandret, efter du er kommet. Hvad ved jeg om? Vi ved om, hvornår du tager dig sammen og pisser hjem til København igen, din nar røv. Du har ikke været her i én dag, og så er der allerede ballade. Når man har en familie, så må man sgu forsvare den. Det er sgu lidt sent, du kommer i tanke om det. Hvis den gamle idiot kom, så er der kraftedeme ikke været enten ballade. Hvordan synes du selv, det går herovre i Jylland? Alle familier har nogle hemmeligheder. Hvor er du grim? Det kan jeg jo strengt taget ikke gøre for. Nå, men du kan sgu da blive hjemme, mand. John, sænk den ned igen. Det handler bare om kærlighed. Os to, John. Os to. John, sæt, John. Hallo. Jeg tror sgu, du for én gang skyld har ret. Nej. Hvordan gik det? Barnemad. Der er mange penge, der er rigtig mange penge. Den kan du jo ikke gå strikt med, sådan som du ser ud. Jeg har penge på lommen, ikke særlig mange normen. Der er nok til dig og til mig. Mere end nok, skulle jeg mene til.